goddag. Ja, goddag. Jeg er fra politiet. Ja. Og det er sådan, din søster er jo død, så vi laver en undersøgelse og tager faldet op igen. Ja, for 3 år siden. Ja, så jeg tænkte spørge, hvad kan du huske? Mig og min søster, vi havde skændt den dag, så hun var i sit hus, og jeg var i mit. Så kom min veninde og syntes, vi skulle være venner igen, så hun og mig, vi gik hen til min søsters hus. Og så kom vi ind i stuen, og så ligger hun der, mørtet med en småkniv. Okay. Hvad havde I skændt om? Jeg tror det sidste is. Okay. Men hvor bor din veninde nu? Det ved jeg ikke, jeg har ikke hørt fra hende siden. Kan du huske, hvad hun hedder? Louise. Okay, tak. Jeg vil søge information på det. Farvel. Ja, farvel, tak. Kom ind! Ja, goddag. Jeg kommer fra politiet. Som du ved, så døde der en pige for 3 år siden, din ven, og vi har taget faldet op igen. Så jeg vil bare lige spørge, hvad du lavede den dag og så videre. Jag var i huset, mitt hus, och sen så fick jag ett sms av Jessica att hon hade bråkat med sin syster. Så gick jag dit och vi pratade lite och sånt, och sen ringde telefonen och jag tänkte att jag får ju svara, för hon kunde inte göra det, hon är ju döv. Och sen så var det några blommor som hade blivit lerade på Saffransgatan. Och så skulle jag gå och hämta dem, och så tänkte jag att jag kan ju gärna hämta Emily, för hon bor ju där, för jag tyckte att de kunde bli vänner igen. Jag menar, de hade bråkat om en glass. Ja, jo. Sen så gick vi en bit, och sen så när vi kom in i huset så var det helt, alltså det var helt tystnad, och sen så bara kom vi in i vardagsrummet, så la hon där mördad med en smörkniv. Var der nogle andre tegn på smørkniven? Nej, nej. Blod? Nej. Ja, altså jeg ved ikke helt, hvordan vi skal løse det nu, men jeg vil informere dig, når vi ved noget mere. Okej. Ja, farvel. Kom in! God aften. Goddag. Så ikke noget tøj. Det ser godt ud. Jo, jeg har noget flere spørgsmål. Ja. Var der nogen, der havde motiver for at myrde hende og sådan noget? Altså, et par år før hun døde, så vandt hun jo 128 millioner på lotto. Så det er klart, folk var efter hende. Men jeg tror, at hendes ven Louise hun virkede altid så jaloux på Jessica. Okay. Har Jessica nogensinde gjort ansyn på at være trappet, eller altså forfølgt, eller sådan noget? Nej. Okay. Var der nogen, der arvede noget efter hende? Jeg arvede den her armbånd. Nå, ellers var det ikke nogen, der... Er den meget værd? Nej, kun 10 millioner. Ah, ja, okay. Men Louise, hun arvede ingenting? Nej. Okay. Ja, men... Et par bukser? Et par bukser, jamen det var godt. Ja, men det var tak. Ja, fortsæt med det. God aften. Ja, farvel igen. Og, ja. Hvorfor skal hun gå i junglen for at komme hen til dig? För att jag ville. Jeg tror, hun er også på sporene. Vad ska vi göra åt saken? Hun kommer til at samle os og sige, hvad morderen er. Det siger vi et eller andet ting om en flyvende gris. Och sen springer vi iväg. Og spiser lindbær. Ja. Kom. Emily siger, at Louise kan være jaloux. Hvorfor kunne hun være det? Hun havde jo selvfølgelig alle pengene. Havde nogen anden motiver for at myrde hende? De ville måske have pengene. Hvorfor taler jeg med mig selv? Motiver. Mordvåbnet, det var en smørkniv. Smør. Ost. Skinke. Ej, hvor er jeg sulten. Vent. Jeg har ikke lavet den mad her. Ja. Jeg er samlet her i dag, fordi
Jeg ved, hvem morderen er. Det var dig. Hvad? Ja, Hur kan du påstå det? det stod tilhører Louise på smørkniven. Men, I var i maskopi med hinanden. Ja, hvad betyder maskopi? Det ved jeg. Det lyder bare rigtig sejt. I havde begge anledninger til at gøre det. Du var jaloux, fordi du ikke havde fået nok med penge. Du fik bare et armbånd. Og du var ikke tilfreds med de bukser, du fået. De var for små og alt nedslidt. men det... Jag hatar dig! Det er bare sådan. Og jeg vil gerne bede jer følge med til stationen nu. Se, en flyvende gris! Hvad? Nej, kom tilbage! Hey, vent! I må ikke løbe! Kom tilbage! Hallo! Nej! De smutter af! Hold! Yes, det er Goddag, jeg kommer fra politiet. Og ja, det er som vi har taget undersøgelsen om din døde søster op fra sidste år. Nej, 3. Forlåt, Tom. Kom igen! Ja. Goddag, jeg kommer fra politiet. Som du ved, så døde der en pige for 3 år siden, din ven. Og jeg tænkte spørge lidt, hvad du har lavet den dag og så videre. Jag kan ikke... Bacon? Kom igen! Oj. Ja, jeg har samlet jer her i dag, fordi jeg har fundet ud af, hvem morderen er. Det er dig. Va? Ja. Hur kan du påstå det? Det stod tilhører Louise hos mig. Louise! Det jeg tror, det var. Det får inte måste så seriöst ut. Kom in. Goddag igen. Det er sådan, jeg har et mere spørgsmål, eller måske 2. Det er sådan, at jeg tænkte, er der nogen, I kendte eller mærkede, der havde nogle motiver på at myrde hende? Ikke hvad jeg kommer i tanke om lige sådan der, men jeg ved ikke med hendes ven Louise, jeg synes ikke, hun virker sådan lidt jaloux eller sådan noget. Okay. Så var det jo nogle år før hun døde, så havde hun vundet drømvinsten, så 128 millioner. Så det er klart, folk går efter hende. Okay. Kom ind. Goddag igen. Det er sådan, at jeg har...